Okay, så jeg har mixet en lille bitte smule epoxy, hvilket i sig selv er en udfordring, fordi den epoxy, jeg har, den er 2-1, men når jeg kun skal fylde bitte små huller, som jeg har gjort her, så skal der ekstremt lidt epoxy til. Jeg kører det på min vægt, men vi snakker 3, 4, 5 gram, og det skal virkelig være ret præcist, og man skal mixe det rigtig lang tid, for at det har den virkning, det skal have. Og det er, viskositeten er mystisk. Det er ikke ligesom vand. Altså vand har en overfladespænding. Epoxy, det finder alle huller, det kan komme ud af. Man skal virkelig være ekstremt påpasselig med at få lukket alle de steder, hvor epoxy kan løbe ud. I det her tilfælde, der er der en masse små steder, jeg kan prøve at lukke en masse huller. Men der er også steder ligesom her, for eksempel hvor det løber ud til en kant, hvor jeg har prøvet at lukke det her, og det er nærmest umuligt. Så det ser måske fint ud nu, men i morgen, der er det hele bare løbet væk og er nede på bordet. Det gør ikke så meget her, fordi det er bare et arbejdsbord, men ja, det er spændende. Og så fortsætter processen i morgen med at vende dem rundt, sådan at jeg kan for eksempel tage her, tage de sider, og så skal de andre sider tages, og bla bla bla. Det er en lang proces, fordi det tager ikke bare en dag, det tager 3-4 dage før det her, det tørrer. Jeg tror allerede, det er tørt nok i morgen, overmorgen måske, til at det kan vente og tage den næste side, men alene at få fyldt epoxy i de her huller, tager måske en uge, og så skal jeg begynde at lave de her buefræsninger, så dukker der nye huller op, så skal der igen fyldes epoxy i. Det er en lang proces.